Danske skoleelever er for dårlige til at læse, det viser den ene PISA-undersøgelse efter den anden. Men i Rudersdal Kommune har de øjensynligt knækket koden til, hvordan man kan gøre svage elever til dygtige læsere og få den folkeskole i verdensklasse, vi drømmer om. Når man lige har lært at læse, er der ord, der stadig kan være lidt svære. PISA-undersøgelse. Okay. P-I-Z-Z-A-O-N. På Nye Holte Skole har Anton og Mona fra 1. A læsestund i puderummet. Her kæmper de med det svære danske sprog. Længe, det kan godt være lidt svært, når man er træt. Men først så skal vi i gang med de her kineserlyde, som vi jo lige fandt ud af hed ing og ang og ong. I Rudersdal Kommune modtager eleverne allerede i de yngste klasser intensiv læsetræning og har længe set frem til at knække læsekoden. Hvis man må køre, så må man læse, hvad for en by man måske komme ind i. Og min storesøster, hun kunne bare læse derudad. Det ville jeg også rigtig gerne lære. I Rudersdal Kommune er andelen af svage læsere i 1. til 4. klasse faldet fra næsten 20% i 2003 til 2% i dag. Dø, grin og fred. Det er kun vand. Det flotte resultat har kommunen ifølge Frederiksborg Amtsavis opnået med blandt andet dygtige læselærer, gode bøger og masser af læsestunder til eleverne. Og eneundervisning til svage læsere allerede fra 1. klasse. Den formel burde alle skoler i Danmark kopiere, mener Niels Egelund. Det, der er rigtigt ved det, det er, at man ikke gør, som man plejer at gøre, og venter til 3. og 4. klasse med at sætte ind, og så bliver indsatsen større og større, jo længere vi kommer ind i skoleforløbet. Der skal tages fat tidligt, og det skal gøres systematisk og markant. Stjerne, tænker jeg hjerte, tænker jeg juletræ. Hvis alle skoler kunne vise samme læseresultater som Rudersdals folkeskoler, ville Danmark ryge til tops i PISA-sammenhæng og spare penge på specialundervisning i de ældste klasser. Den investering, vi laver i den tidlige læseindsats hos eleverne, den kommer mangefold igen i forhold af en reduceret udgift til specialundervisningen senere i skoleforløbet. Og for børnene i Nye Holte Skole var det en stor personlig succesoplevelse at lære at læse. Der tænkte jeg bare, nu kan jeg læse. Og så var jeg bare i gang med at læse alle mulige bøger. Så når jeg blev stor, så kunne jeg også fortælle mine børn nogle historier. I den seneste PISA-undersøgelse placerede danske elever sig på en 24. plads ud af 65 lande, når det kommer til læsefærdigheder.